Jo. Jeg har set mørke og lyse tider. Livet har lykkelige og triste sider. Selvom jeg har rejst i øst og vest, må jeg sige det, jeg synes er bedst. Og det, der glæder mig, er tiden, jeg har med dig. Mit yndlingssted, det er ved siden af dig, det bedste sted at være. Solg mig var en skrotspand. Jeg vil have pengene tilbage. Tror du, du bare kan ignorere mig? Ved du hvad? Du har ret. Jeg lader min knytnæver tale fra nu af. Jeg har aldrig følt mig så levende som under vores tid i familien.